Velkommen til Røgvandrapporten. Jeg hedder Sofie. Jeg skal op på kanuslisken, fordi jeg er lige blevet en del af VM. Vi skal se, at jeg gør det bedre end alle væbnere på trullerne. Jeg tror det ikke umiddelbart, men vi prøver. Jeg har fået en af postmandskaberne til at hjælpe mig, for vi skal være to i kanonen. Men jeg tror, jeg er ved at være klar. Når vi kører ned ad slisken, skal vi på under 3 minutter og uden at kantre have rørt ved en bøje, der er derude. Plastik. Spand og tilbage. Og op ad vandet, ikke? Eller skal vi bare have rørt ved spanden? Vi får rørt forbi. Bare forbi og vente. Yes. 1, 2, 1. Hvad skal vi lave? Så tog vi metroen ud til... Altså, jeg hørte ikke helt vores tid, men vi kom under 3 minutter, og ingen kendtrede. Så jeg vil sige, at her gør vi det. Vi får 100 point. Er vi bedre end VM? Skal vi lige høre? Hvad siger postmandskabet? Så er der mange, der har fået 100? Vi kan ikke... Godt over halvdelen for 100 point. Så vi er lige så gode som halvdelen af VM. Nå nej, vi har forvildet os fra et eller andet sted, Sydhavn, og ind til Hovedbanegården. Og nu er vi gået til Rysensten FDF's hovedkontor. Siger man ikke det? Jo. Centralt i København. Og vi er på vej ind og prøver to poster der. Jeg er mega klar. Okay, vi har hørt, der er sådan en ubådspost og sådan en samarbejdspost, hvor man skal sådan en kugleramme, hvor der er nogle halvøjer. Jeg skal i hvert fald prøve det, det er en ting. Velkommen til Rysensten. Er der lang tid? 5 minutter. Det bliver ikke det. Vi går videre. Tak. God dag. Jeg læser lige postbeskrivelsen. Vi er ved en kristendomspost. Vi skal genskabe 3 beretninger fra Jesu liv i tegninger. Sådan nogle her. Det er jeres opgave at citere dem til 3 historier og udfylde taleboblerne, så det passer til beretningerne. Når jeg har lavet 3 flotte tegneseriestriber og kalder i postmandskabet, så kommer og bedømmer jeres værk. Hvorfor? Når? Jeg skulle lige spørge, hvorfor der var ringe over hovedbindet, men det er sgu nok Jesus. Ej, det er Judas. Nej, han er ikke Judas. Det er ham der sidder oppe i træet. Ham der, det kan jeg godt huske. Det er ham den bedte. Det er ham der kræver penge op, og det er ham der, han er også lille. Så det er ham, den samme person. De hører sammen. Kan jeg skrive hebraisk? Skal jeg ikke gøre det? Så laver jeg en præstation det hele hebraisk. Det er Jesus. Og så siger han, hvor træls. På hebraisk, jeg kan ikke se Jesus. Han får en pære over hovedet. Nej, det var der slet ikke Jesus. Han får et sterinlys. Sterinlyslampe over hovedet. Se, der er en sterinlyslampe over hans hoved. Han har fået en god idé. Jesus, du er mega uretfærdig. Jeg vil også spise med dig. Han er mega nederen, ham toller Zacchaeus. Jeg har ikke tid til faglægning. Det ville vi rigtig gerne have gjort. Det kan vi bare ikke. Det der overhovedet er ikke sejt ud. Nej, okay, det er en anden reference. Vi går op til postmandskabet. Den her, den handler... den er bagfra den her, kan jeg se. Den starter med, at lille Zacchaeus her, han er mega ked af, at han ikke kan se Jesus, som står og siger, jeg er Jesus. Og så får Zacchaeus en mega god idé. Det er derfor, der er en lys pære, som jo er relateret til Jesus-tiden, så der er ekstremt sådan for. Så siger Jesus, der sidder en i træet, kom her ned og tal med mig. Så kommer han ned og taler med mig og siger, du skal med hjem til, eller jeg skal med hjem til dig og spise. Og det siger Zacchaeus, jeg siger, skulle nok det. Og så er der nogle andre, der siger, hvorfor vil du hjem og spise med ham der, troller ham. Og så siger Jesus bare, derfor det, at det skal man. Det er godt. Er det 100 point? Det er ikke så kreativ. Hvad mener du, når den er på hebraisk? Jeg tror, det er fordi, du ikke forstår konceptet. Altså, der var heller ikke særlig meget farve på tøjet dengang. Lægger du ikke mærke til alle de Jesus-afbildninger, du har set? Det er altid kun været ved brun. Altså, blå og rød er jo rigmandsfarver. Det kan du ikke bare. Og grøn, det er græs, men dernede. Hvad er vi oppe på nu? Jeg tænker, jeg er oppe på lige omkring 85. Det er godt klaret. Hvad plejer folk at få her? Ja,
cirka imellem at kaffe og okay, så jeg er bedre end halvdelen af hvem, hvis jeg bedre end halvdelen. Det er perfekt. Det er godt for mig. På den her post skal patrullerne op i en svævebane, og for enden af svævebanen står der nogle spande, som de skal ramme ned i med nogle ærteposer, som de får udleveret. Og jeg håber lidt på, at jeg kan få lige så mange ærteposer udleveret som dem, fordi jeg vil ligesom også gerne have lige så mange point som dem. Nu må vi se, hvordan det går. Det er dårligt til nu. Hvorfor tager så mange med? Det er fordi, jeg er min egen gruppe, og okay. Man har altså kun to kast. Jeg havde 8, fordi man skulle være minimum 4 mennesker. Ja, lige præcis. Så jeg havde 8. Jeg ramte 0. Flot. Er du sikker? Skal vi gå ned og kigge? Kom med lidt vind nu. Så var der 0 point til Sofie Larsen, og 100 point til Væbnermesterskabets væbner. Men hvad skal jeg lige sige? Tak for denne gang. Nu har vi været ude på lidt forskellige poster på det her års væbnermesterskab. Det har været rigtig sjovt. Jeg tror umiddelbart, at jeg var cirka lige så god som væbnerne de fleste af gangene. Svævebanen, det var jeg virkelig også dårlig til. Så jeg tror umiddelbart, at jeg sådan ligger lidt under det væbnerniveau, for at være ærlig. Men det var sjovt, og tak for denne gang. Se med på næste video. Subscribe! Nå nej.